det, som jeg rigtig gerne vil give dig som jordemoder, det er, at du skal tænke, at det her, det kan jeg godt. Når du har fået det ind under huden, og det er inde i din krop, og det er i dit hoved, og det er ude i tommelfingeren og nede i stortåen, så er du rigtig godt rustet til at gå i gang med at føde et barn. Og det er det, du skal arbejde på, og det er det, vi hjælper dig til igennem Fødekar.dk. Op til at fødslen går i gang, så vil du opleve, at du bliver mere træt, og at du er mere besværet. Og det er jo selvfølgelig den vægt, du har i forbindelse med, at du går ved, og det trykker rigtig meget på dine indre organer. Det er en helt normal følelse, at du kan mærke, at du virkelig mærker på din krop nu, at du er meget højgravid. Og du vil også opleve, at barnet flytter sig længere ned i bækkenet, og det gør den jo op til sådan cirka en måneds tid før. Og du kan simpelthen se, at din mave falder længere ned. Og det er også helt normalt. Du vil også opleve, at du oftere har vandladning, og fordi at barnet presser rigtig meget ned på dine urinblærer. I det øjeblik, hvor fødslen begynder at gå i gang, der vil din livmoderhals jo være mere moden og mere parat til at åbne sig. Og det kan jordemoderen tale om, at konsistensen er blød eller hård. Og det betyder, at selve vævet og huden omkring livmodermunden og livmoderhalsen bliver mere blød og mere eftergivelig, og det betyder, at den bedre kan åbne sig. Normalt så er livmoderhalsen jo sådan hård, hvis man skulle mærke på den, ligesom spidsen af din næse, og når den begynder at modne sig til fødslen, så er den mere blød, ligesom hvis du rører på dine læber. Det er jo ikke noget, du selv kan mærke, det er jo noget af det, jordemoderen mærker efter, når hun vaginal eksplorerer dig og mærker ind på din livmoderhals og din livmodermund. Et andet tegn, du også vil opleve, når du kommer tættere på din fødsel, det er, at barnet ikke er så aktiv mere, og det er helt normalt, fordi de ikke har så meget plads at bevæge sig på. Det, der er vigtigt, det er jo selvfølgelig, at du mærker liv hver dag. Men jeg vil gerne forklare, så du ved, hvordan livmoderen og livmoderhals og livmodermunden, hvordan det fungerer. Livmoderen er her, og inde i ligger barnet, og der er moderkagen og navlesnoren, som selvfølgelig hæfter til barnet og til moderkagen. Og så er der livmoderhalsen, som er det her stykke af livmoderen, som er 3-4 cm for de fleste, inden de er i fødsel. Og det er det stykke, som simpelthen skal trækkes ud som en rullekrav, så livmodermunden kan åbne sig. Og den skal jo åbne sig op til 10 cm, og den er jo lukket eller 1 cm ofte, når du vil komme ind på fødegangen. Og det er der, jordemoderen mærker for at mærke, hvor langt barnet er kommet ned i bækkenet, og om du har åbnet dig. Det vil være en stor fordel for dig, at du kender fødselsmekanismer, altså hvad der sker indvendigt undervejs i dig. Der er den benede fødselsvej, og det er selve dit bækken. Dit bækken, det er jo sådan eftergiveligt, det kan give sig, og det vil du kunne mærke, når barnet skruer sig ned igennem bækkenet, og mange kvinder fortæller faktisk, at de føler sig om bækkenet er ved at blive revet fra hinanden, men det kan godt holde til det. Og så er det, der hedder den bløde fødselsvej, og det er livmoderen, musklerne og skeden. Og de her to fødselsveje, de arbejder ligesom sammen. Barnet vil trække hagen ned mod brystet, fordi så giver det mindste omfang til at komme ned igennem bækkenet. Vejen er jo meget trang for barnet at komme ned igennem. Barnet roterer på en ganske bestemt måde ned igennem bækkenet, ligesom en krum akse, og undervejs i forløbet så vil jordemoderen mærke på sine fingre, for at mærke, hvordan barnet indstiller sig i bækkenet. Og hun mærker, hvordan kranieknoglerne de står, så ved hun, har hun sådan en idé om barnet kommer rigtig ned i bækkenet, om fødslen skrider rigtig frem. Men det er jo også godt lige for dig at vide, at det er det handler om. Barnet skal jo have ordentligt fast på brystvorten, for at brystet bliver stimuleret, så der kommer mælk ud. Når barnet bliver lagt til bryst, så vil barnet række tungen ud af munden, så brystvorten automatisk skubbes op i ganen, og barnet svøber om brystet. Hvis barnet ikke har fået brystvorten langt nok tilbage i ganen, så vil mælken ikke blive stimuleret rigtigt, og så vil der ofte komme mindre mælk, og der vil kunne blive sår på brystvorterne. Når du ser på, at dit barn sutter rigtigt, så er det en rytme, du ser, hvor barnet bevæger kæberne, sådan rytmisk, og barnet vil lave nogle små synkebevægelser. Og der kan du simpelthen høre, at barnet synker den lille smule vægt, der er, og så ved du, at barnet har rigtig fat.
Når barnet har rigtig fat, så er det den bagerste del af mundens svælget, der laver rytmiske bevægelser, og læberne, de er kringet helt ud over brystvorten, og læben er sådan ligesom vendt om, så man sådan ser det indre af barnets læbe. Og hvis man står bagved og kigger på amningen, så fra farens vinkel eller partnerens vinkel, så er det ligesom sådan en sovsekande, som I også kan se på et af vores billeder. Så ved I, at barnet har rigtig fat. Når du skal starte med armene, så skal du sætte dig rigtig godt tilpas. Du skal sidde behageligt og sørge for, at du har godt støtte i ryggen og i lænden og eventuelt i forhold til dine arme. Rigtig mange kvinder sidder og spænder, når de skal amme, så de får myoser og er nødt til at få behandling for det, så du kan forebygge det meget, fordi du skal regne med, at du sidder rigtig, rigtig mange timer hver dag ammer, og man kan få rigtig ondt i sine skuldre og sine lænd og sine arme, hvis man ikke er opmærksom på at få spændt af, inden du sætter dig til at amme. Det er godt, at du har nogle forskellige puder i forskellige størrelser, som du kan bruge til at lægge under, så barnet kommer rigtig tæt op til dig og tæt ind til din krop, så du kan få lagt barnet rigtig til. Pas på, at du hænger i skuldrene eller i ryggen. Det er sådan det sidste, du lige skal være opmærksom, inden du sætter dig rigtig godt til rette. Skal du ligge ned og amme, så tager du armen op over hovedet og flekterer numsen en smule bagud. Så har du den rigtige stilling. Jamen, fødselsforberedelse kan være med til at gøre, at du får en god oplevelse af at føde, og at du kan få kortere forløb, og der bliver færre indgreb, og du føler, at du er mere med i din egen fødsel. Jeg oplever, at der er meget fokus i medierne også på det negative og alt smerten, og jeg ved godt, at det gør rigtig, rigtig ondt, og det er også en stor del af det, som fylder meget hos kvinder, når de skal tanken om at skal føde et barn. Men jeg tror, det betyder meget, at man også fokuserer på det, der er så fantastisk ved at få et barn, at det er den største oplevelse i dit liv, du overhovedet kan komme ud for, og der er så meget glæde forbundet med det at få et barn. Ja. Så jeg synes, man skal have mere fokus på glæden, det vi vil gerne putte ind i den her form for fødselsforberedelse.